Gennem gule dage slikker sygdommen gadens cement. Den vokser i min krop fra tv'ets stirrende kasse og forlanger den sidste friske del af det, der før var mig. Så er man blevet voksen, siger de. Du vender hovedet væk, og jeg er bange for, at du har givet op. Selvfølgelig har du ikke det, men jeg spørger dig alligevel sådan for en god ordens skyld. Der bliver råbt til lejligheden overfor, til alle dem, der ikke kan se for bare støv. Et glemt reklameskilt fætter byen til i lykkelig uvidenhed. Nu holder de alle vejret, når de ikke kan holde om hinanden. Gadens lygter blinker sig selv i tu, mens nogen sidder bag lyse ruder og glemmer, at det hele nok skal gå. Jeg har hørt en sang engang, en stemme i mit hoved, skrevet et digt, der handler om nu. Jeg skrev det her digt i starten af coronakrisen den 21. marts, hvilket også er derfor, at digtet hedder den 21. i 3. Og jeg tror, jeg skrev det til de personer, de mange personer desværre, der sidder derude og måske tænker, at det hele ikke kommer til at gå. Og selvom at jeg skrev det dengang, hvilket er ved at være nogle måneder siden, der føler jeg desværre stadigvæk, at det er meget gældende den dag i dag, med nogle af de ting, der foregår i verden. Det er måske tid til, at man smiler til en fremmed på gaden, selvom man ikke kender personen, fordi man ved aldrig, hvad det kan blive til. Jeg håber, I har det godt derude.